Historien om den forheksede grankogle. Her er Caroline og Sofie. De er taget til Østrig for at stå på ski. Caroline er 7 år, og Sofie er 8 år. Caroline og Sofie elsker at stå på ski. De kan godt lide at køre i skoven. De får øje på et gammelt hus. De går ind i huset. Caroline og Sofie finder en grankogle. Den er enorm. Ingen normale kogler bliver så store. Lige at kigge på gravstenen. De går udenfor igen. Og hvordan? Så kan de se en gravsten. Lad os se, hvad der står. Carolinas far læser, hvad der står på den. Der står, at 7 mennesker er døde på grund af en grankogle. Der står. Carolinas far siger, at det betyder nok ikke noget. Så kører de videre på ski, og nu begynder det at gå galt. Først kører Caroline ud over et hop og vælter. Hvad skete der? Så kører Carolinas far ind i Caroline. Caroline ryger ned ad en skrænt sammen med en isklump, der hedder Easy. Men det var kun begyndelsen, og nu begynder det at gå rigtig galt. Nu kom der en lavine og fangede Caroline. Hun blev begravet under sneen, og hun var ved at blive kvalt. Lavinehunden og Sofie fandt Caroline. Sofie gravede hende ud i en fart. Så kørte de videre. Så blev Sofie fanget af en lavine. Lavinehunden trak Caroline hen til en stor bunke sne. Så gravede Caroline Sofie fri. Så kørte de tilbage til hotellet, og grankoglen ville ikke være ond mere.